Okay, der er fest. Måske kan I huske, at jeg sagde, at man skulle huske at skelne mellem virkeligheden og grammatik. Nu vil jeg foreløbig slukke for stroboskoplyset, så der ikke er nogen, der bliver syge. Herover. Hvis vi nu kiggede på virkeligheden, og vi kiggede her, så vil vi sige, hvad sker der her? Jo, dinosauren danser. Hvis vi så kigger på en sætning, The Velociraptor is doing a dance, så vil det sige, jamen før vi var enige om, at det der sker, det er, at vi danser, eller at der bliver danset, og så vil vi sige, at det der sker, det er her. Men det er grammatisk set ikke rigtigt. Hvorfor det? Fordi det er jo virkeligheden. Vi skal have fat i det ord, som siger, hvad der bliver gjort. Og det er, at der bliver doing. Det betyder noget med at gøre. Så det er is doing. Hvis vi vil spørge videre, så vil vi sige, who is doing? The Velociraptor is doing. What is the Velociraptor doing? It's doing a dance. Nå okay, vi var enige om de fester. They are having a party. Hvis vi tænker i virkeligheden, så vil jeg altså sige fester, det må være a party. Det er det, der sker. Men det er forkert. Fordi vi skal over i grammatikken. Og så skal vi sige festen. A party, det er noget, de har her. Så det, der sker, det er, at they are having. On the floor, the sheet makes a mess. Det ligger og roder. Roder, hvor har vi roder? A mess. Men nu har vi igen kommet til at gøre det efter virkeligheden. Hvis vi kigger grammatisk på det, så skal vi sige makes. Det er det, der sker. Jeg skal simpelthen stoppe den musik nu. Og endelig. The ghost helps Unicat with a makeover. Den bliver smukkeseret, kunne man så sige. Hvor har vi smukkeseret? Det vil være makeover. Men det er ikke makeover, der er handlingen i den her sætning. Hvis vi ser grammatisk på det, så er vi nødt til at have fat i helps. Who helps? The ghost helps. Who does the ghost help? The ghost helps Unicat. What does the ghost help Unicat with? A makeover. Nu vil jeg gerne have jer til at lave jeres egen løsning til de her sætninger. I skal simpelthen se på, hvad sker der, og det er et grammatisk spørgsmål. Det vil sige, at I skal finde det ord, det stykke sprog, som viser, hvad der sker. Og ikke kigge på virkeligheden. Sæt streg under det, der sker. Det første, I skal kigge på, det er Music plays loudly in the background.
Det andet, jeg skal kigge på, det er The sunglasses create a barrier. The dinosaur is ridden by the warrior. My bag doubles as the floor. The glass is there for decoration. Og hvis vi lige skal se, hvordan er det, når vi gør det. The Lego figures are celebrating a birthday. Så gør man altså det, at man kigger på, hvad er det, der sker. Celebrating. Og man må meget gerne tage med are celebrating. Og det er det eneste, man skal gøre. Man sætter streg under det, som sker rent grammatisk. Hvis I synes, det er lidt for besværligt at kigge her i filmen, så kan I også gå tilbage til fronter, og så kan I finde tingene skrevet op i et Word-dokument. Men altså husk at skelne imellem virkeligheden, som man ikke laver grammatik efter, og så hvad der sker i grammatik, som kun handler om sprog.